Collie. Dygtig. Jamen, det er hende bitten. Hun tager alle de stier med bakker ned. Sådan, så du får lært at samle din røv. Åh. De har skudt et eller andet her. Og det er saftsusen provokerende. Det er lige på skel. Og de har brækket det der. Det er det ene skud, jeg hørte, det går så? Ja. Det kan jo også være det, de reagerer på, fordi blodet det er det værste, den heste lyd. Ja. Stille, Collie. Dygtig. GoPro, stop recording.